Homoseksuelle vielser er som bekendt på vej ind i kirken, og her til aften mødes 3 præster med deres måske kommende brudepar. Mødet blev holdt på Vela, som er en bar for lesbiske kvinder. Vores reporter Philip Lauritsen talte for kort tid siden med en af præsterne. Vi er på Vela, en klub for homoseksuelle her i København. Og hvad er det, I mødt for her i aften? Jamen, vi er kommet for at fortælle, at over 70% af folkekirkens præster siger ja til at vie homoseksuelle. Og hvad er det, I som præster gerne vil fortælle de homoseksuelle her i aften? Jamen, vi vil jo gerne fortælle, at alle er elskede, at uanset køn, så er alle ligeværdige over for Gud, og alle ligeværdige mennesker, de skal selvfølgelig have et ægteskab i kirken. Men nu er den her regel jo på vej. Nu er det jo snart muligt for jer at vie homoseksuelle, så hvorfor begynde at snakke om det her nu? Jamen, vi synes måske, at det har været en debat, der har været kendetegnet af, at de skingre stemmer og nej-sigerne måske har fået lidt for meget opmærksomhed, så derfor vil vi bare gerne give lidt igen. I vil gerne fortælle, at størstedelen af præsterne faktisk går ind for homoseksuelle vielser. Korrekt, det er jo over 70%, og det tror jeg, der er mange, der ikke ved, og det er det, vi vil gerne være med til at oplyse og komme med en kvalificeret debat om, hvorfor vi siger ja. Og nu kommer det så endelig. Har det været længe undervejs? Ja, det har jo været en spændende proces. På mandag så bliver der jo høring i Socialudvalget på Christiansborg, og det bliver spændende at se, hvad der sker med. Jeg er helt sikker på, at det nok skal blive vedtaget. Og på sit ugenlige pressemøde lovede statsminister Helle Thorning-Schmidt den 13. marts, at vi allerede til sommer vil se Danmarks første homoseksuelle vielser i kirken.